Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. I år kan foreningen By og Land i Svendborg fejre 50 års jubilæum. Det bliver blandt andet markeret på Svendborg Teater med et teaterstykke, der hedder Da Svendborg blev moderne i slutningen af måneden. Men der er altså også udgivet sådan et festskrift, et jubilæumsskrift, hvor man ser tilbage på Svendborg og 50 års byudvikling. Og det er dig, Rudi, der er formand for foreningen og også har stået bag en stor del af skrivet her. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak skal du have. Og jeg tænkte sådan, om vi kunne tage lidt forskud på glæderne, fordi det er jo faktisk det, teaterstykket også kommer til at handle om, altså det her med moderniseringen af Svendborg, men om vi sådan kunne lidt før gå ned i nogle af de ting, der er. En af de ting, som Svendborg var sådan forholdsvis hurtigt med, det var jo at få gang i at have en gågade, ikke? Jo. Da Svendborg, da By og Land bliver dannet i 69, der er bilismen på vej med fuld power. Der var omkring 600 biler i byen på det tidspunkt. 600 biler. Man var opmærksom på, at byen den havde et handelsliv, så var det vigtigt, at der var kunder i butikkerne. Og spørgsmålet var, om det var gående kunder eller bilister, der skulle ind til byen. By og Land går ind og siger, at der bliver nødt til at have nogle gågader i byen for at skabe liv i gademiljøet. Og det gør man allerede i sommeren 69. Kommer ind og begynder at designe, hvordan skal byens gågader se ud. Og i 78, der går Handelsforeningen ind i spillet. Svendborg Kommune går med i det. Og i 78, sommeren 78, bliver Gærigsgade åbnet som den første gågade i Svendborg. Efterfølgende kom Møllergade og Kattesundet. Men en af de ting, som jeg forstår på, der har forandret sig lidt, det var før tiden, kan man sige, der var det By og Lands medlemmer, som var aktive, hvor nu oplever du, at det er mange flere end medlemmerne, som tager aktivt del i byudviklingen, ikke? Ja, det er det, fordi foreningen er i virkeligheden en meget, meget lille forening. Vi har ikke ret mange medlemmer. Men holdningen, foreningen repræsenterer, den er der stor opbakning til i kommunen. Det ser vi for eksempel, når havnedebatten den bryder løs, og en nedrivning skal foretages, eller et område skal omdannes, så dukker svendborgenserne op og siger, at den her havn er altså vigtig at bevare, som den ser ud. Og det er egentlig ikke det er foreningens udgangspunkt, men det er ikke foreningen, der er bannerført i den snak. Så vi har oplevet, at vores holdning er gået fra foreningen ud til byen. Vi skal se lidt mere i historiebøgerne om et øjeblik. Der skal det handle om Centrumpladsen. Hvordan blev den egentlig til det, vi kender nu? Men inden der er der mere end god musik. Nu er klokken blevet 11 minutter over 9. Her er det sammen med Louis Capaldi og Someone You Loved. Godmorgen. I'm going on doing. Her til morgen handler det om, kan man sige, da Svendborg blev moderne. Det er jo også titlen på et teaterstykke, der kan opleves på Svendborg Teater lørdag og søndag i slutningen af måneden. Men det er jo fordi foreningen By og Land har 50 års jubilæum, og der er blandt andet udkommet sådan et flot jubilæumsskrift. Jeg synes, at det er ret sjovt, man kan sidde og kigge tilbage. Blandt andet der, hvor bycentret i Svendborg i dag, der lå den gamle Kvickly for mange, mange år siden. Hvis vi lige tager den videre, fordi nu var vi jo godt i gang med gågaderne, Gerhardsgade og Møllergade, som på vorenes initiativ blev til gågader. Skal vi så lige til torvet med? Tør vi det? Ja, det tør vi godt. Fordi da By og Land de lancerede ideen om at lave midtbyen om til gågader, der gik man i gang med Gerhardsgade og Møllergade, og ideen var, at torvet skulle være bilfrit også. Det bliver lanceret i 1990 i foreningen. Man siger faktisk, at torvet og Ramsherred skal være bilfrit. Og da Svendborg Kommune går i gang med den grønne tråd i 2008, som er forbindelsen mellem Krøyers Have hen over torvet og ned til havnen, der er planen, at torvet skal være bilfrit, og Ramsherred skal faktisk også være bilfrit. Det er deres foreningens holdning, der dukker op lige pludselig 18 år efter. Og det betyder, at da den nye borgmester, Bo Hansen, han melder, at nu skal torvet være bilfrit, nu skal det kaldeligt være bilfrit, så kan vi jo i By og Land sidde og sige, nu sker det omsider. Og nu er det jo et undtåeligt emne, som rigtig mange har aktie i. Jeg ved, det er lidt ligesom Brexit, ikke? Folk kan blive uenige selv over sofabordet derhjemme. Men hvad var det, der gjorde for så mange år siden, at I fra jeres stol sagde, det skal være bilfrit? Det skal det, fordi for at der skabes handel i byen, så skal der være mennesker i byen. En bil, den fylder omkring 6 kvadratmeter. Og det jern, der står, eller aluminium, som det er i dag, der står med de 6 kvadratmeter, de fylder simpelthen byrummet op. Så vi sagde, at flytte bilerne ud af byen, lave parkeringspladser bynært, men uden for bymidten, og lave nogle interessante oplevelsespassager fra parkeringspladsen og til bycenteret, så det bliver en oplevelse at parkere bilen der og gå ind til byen. Derfor har vi hele tiden været optaget af, at når torvet blev bilfri, så skulle bilerne placeres et andet sted, stadigvæk bynært, men uden for bymidten. Det var menneskerne, der var vigtige, at det var dem, der kom ind til byen, og ikke at bilerne kom ind til byen.
Så. Nå, Rudi, nu er vi altså lige ved at komme ind for tåret, inden folk får morgenkaffen for galt i halsen. For nu skal det til gengæld handle om et sted, som man kan sige en decideret parkeringsplads, nemlig Centrumpladsen. For det, hvordan var det, den blev til? Ja, den blev til lige efter 2. verdenskrig, der får Hotel Svendborg, det bliver etableret med Marshallhjælp. Og Centrumpladsen bliver designet i 1955. Man river en masse boligkarrierer ned for at åbne det her rum. Og den hedder jo Centrumpladsen, fordi man ønskede at flytte byens centrum væk fra torvet og uden for middelalderbyen. Centrumpladsen bliver, de bygninger, der står rundt om Centrumpladsen, de bliver bygget i 60'erne. Og blandt andet er der en stor nedrivning, der hedder Casanova-nedrivningen, der hvor Nordea, den gule bygning, ligger. Den danner plads for, at rådhusparkeringspladsen kan etableres. Så hele Centrumpladsen er simpelthen en stor nedrivning i 1960'erne. Og det er altså det, vi kender i dag, som nogen kalder Gyldetanken. Ja. Dem bliver jo anlagt, oprindeligt var Gyldetanken der ikke, dem bliver jo anlagt i 60'erne også. Men det var, man havde, da By og Land opstår i 69, der er man jo bange for, at den her moderne udvikling af Centrumpladsen, der skal videreføres ned over bymidten, altså de gamle middelalderbygninger, skal fjernes også. Så det er faktisk det moderne gennembrud, der skaber Bevarelsesforeningen. Og jeg kan høre, at du har fantastisk mange historier. Du har lovet at øse lidt mere ud om et øjeblik, når vi ser tilbage på Svendborgs historie. Og det er jo altså de sidste 50 år, man kan sige, da Svendborg blev moderne. Men lige der er der mere end god morgenmusik, og de her to er jo altså blevet kærester, sådan også i privatlivet. Shawn Mendes og Camila Cabello, her er de på Señorita. Godmorgen. Her til morgen handler det om, kan man sige, da Svendborg blev moderne. I forbindelse med, at foreningen By og Land har 50 års jubilæum. Ja, så er der udgivet det her jubilæumsskrift, hvor man ser tilbage på de sidste 50 år. Og Rudi, det er jo dig, der er stået for skrevet her. Og det er også dig, der i forbindelse med teaterforestillingerne her i slutningen af måneden faktisk holder foredrag. Forestillingerne, de er jo kl. 15 og 19, lørdag og søndag, her i slutningen af måneden. Men allerede kl. 14 og kl. 18, der går du i gang over i Spejlsalen i Borgerforeningen. Ja, det er rigtigt. I forbindelse med teaterforestillingen, der har vi besluttet at holde et halv times foredrag før hver forestilling om byens historie. Det er ikke sådan, man skal se foredraget for at forstå teaterspillet. Men der er nogle ting i teaterspillet, vi griner af, som har noget faktuelt i sig i virkeligheden. Så det er supplement til teaterforestillingen, det her. Så man kan godt, altså man kan godt have fornøjelse af teateret uden, men man forstår lige de sidste dybere pointer. Ja, der er nogle pointer, som har noget faktuelt i sig, som vi lige twister kunstnerisk. Så hvis man ser det uden at have foredraget, så er det sjovt. Men har man foredraget, så kan man forstå twisten. Der er under 2 uger til, der er premiere på, da Svendborg blev moderne på Svendborg Teater. Det er jo anledning af foreningens 50-års jubilæum. Det er kun 4 forestillinger, og det er en kæmpe forestilling, I sætter op. Hvordan går det? Altså, du ser også med bag kulisserne. Ja, men der er jo omkring 50-60 personer involveret i den her forestilling. Hovedparten foran tæppet, og mange bagved tæppet. Det går rigtig godt. 2 af forestillingerne er næsten udsolgt, og det er mere, end vi har forventet. Og nu, når vi er udsolgt, så er det altså både første og anden balkon, der er i spil også. Der har været enormt meget opbakning til det her, og folk synes, det er enormt sjovt, og man er interesseret i også at se, hvordan vi fortolker Svendborgs historie, fordi det er jo en fortolkning, det her, vi laver her, samtidig med, at det er en kærlighedshistorie, og alt muligt andet bliver spillet ind i, at der ikke må være biler på torvet. Og det er altså lørdag den 28. og søndag den 29. september. Det er både kl. 15 og 19. Og hvis du går ind på Diablos Facebook-side, hele Sydfyns Radio, så kan du faktisk se et opslag, en begivenhed, hvor der står mere om, hvordan du kan komme med og komme til at opleve forestillingen. Så glæder jeg mig bare til at høre flere historier. Det er godt. Tak for flere. Tak fordi du kom. Det er godt. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.